Velkommen til Martins vlog nummer 1. Det her, det er super mærkeligt, fordi at jeg har lidt et issue eller flere issues med sociale medier og det at lave vlogs eller lave stories eller bare være social i det hele taget. Ikke desto mindre, så kan jeg godt se, hvorfor at man som selvstændig, som jeg er nødt til at være til stede der i et eller andet omfang. Og det at være til stede kræver fokus, og det kræver, at man tænker sig lidt om i forhold til, hvad det er, man siger, hvad det er, man gerne vil ud med. Og man skal også undersøge en hel masse. Man skal egentlig tænke lidt over, eller finde ud af, hvad folk de gerne vil høre, eller se, eller blive klogere på. Jeg har besluttet mig for at gøre det på min måde. Og min måde at lave YouTube, eller Instagram, eller Facebook på, det er med stolthed, vil jeg sige, 100% at bringe værdi til dig, der kigger med, eller til nettet i det hele taget. Du kommer aldrig nogensinde til at se mig lave en vlog, eller en video, eller en story, hvor jeg sidder. Jeg spiser en kæmpe pizza på tid, eller bubblegum-test, eller vingummi-test, eller hvad fanden det er, de laver, de unge YouTubere. Det er super fedt for dem. De har deres eget publikum. Det er ikke den del af nettet, jeg vil bidrage til. Tværtimod, så vil jeg hellere lave noget, som du kan tage, og så reelt set bruge til noget. Ikke bare underholdning, men noget, som du kan tage ind og arbejde med selv. Men det her, det er jo en vlog, og i dag skal handle om at vlogge. Og det, jeg kan se, det er, at udenfor, der er det sgu nice vejr lige nu. Så jeg har fået det her nye, dyre kamera. Du kan nok ikke se det af forskellige årsager. Og jeg vil prøve at gå ud og tage lidt film med det her, inden jeg skal til et møde hos et lille firma, der hedder Iron Man. Det bliver fedt. Lige have en kop kaffe. Jeg kender faktisk ham, der har det her sted, spisehuset her, kulturhuset på Islands Brygge. Det er Adam. Du er sgu nice, og dine folk laver god kaffe til mig. Det kan vi godt lide. Det her, det er mit hood. Det er Islands Brygge, og lyset er fantastisk lige nu. Jeg kigger sgu så mærkeligt, når man går sådan her med et kamera. Det er okay. Det er okay. Jeg skal vende mig til det, kan jeg godt fortælle dig. Jeg har lige siddet og prøvet at lave lidt timelapse på det her dyre Sony A6500 kamera. Og det blev rigtig fedt. Det glæder jeg mig faktisk til, at du ser. Den har nok lige kørt faktisk på den film her. Kunne du lide det? Det håber jeg. Det var i hvert fald et forsøg, der gik okay, synes jeg selv. Nu vil jeg stille og roligt bevæge mig væk fra havnen igen, og væk fra det her fantastiske lys og fantastiske scenarie. Eller den her fede setting. Lige gå ned og sige hej til min søster.
Og så vil jeg tage på til møde med Ironman Danmark. Sig hej. Høre, om vi skal lave noget sejt. Altid smidt skrald ud. Jeg har lige været til et lille møde med Ironman. Rigtig fint. Vi talte lidt om mit podcast. Martin Melcher version 2.0. Tilbage til triathlon. Det skulle vi lige tale en lille smule om. Nu vil jeg gå ind og svømme i Frankrigsgade svømmehal. Det legendariske sted, hvor at min kloværdige svømmekarriere, den startede med Amager Triathlon Klub. Ja, 2.000 til 2.500 meter, tror jeg, det skal blive til. Så tager vi den derfra. Jeg lige kommet ind ad døren derhjemme, hvor jeg bor, på Islands Brygge. Og jeg er lige gået forbi et sted her, der ligger tæt på, hvor jeg bor, som er sådan en seksologiskole. Dem har jeg faktisk meget, meget stor respekt for, fordi det er også noget med coaching og forståelse for andre mennesker, bare på et andet niveau end det fysiske, eller det kan vel egentlig også være på det fysiske, men når man taler træning i hvert fald. Der stod nogle piger udenfor, som var i gang med den her uddannelse, kunne man ligesom fornemme sådan en seksologiskole. Og en af dem, hun sagde noget, som lige i det øjeblik, jeg gik forbi, det var ikke til mig, hun sagde det til sin veninde, det resonerede lige hos mig. Og det var, når der er en tilstedeværelse af noget, er der også et fravær af noget andet. Og det er jo rigtigt. Det er jo rigtigt. Det er jo meget let spiseligt og let forståelse. Og lidt forståeligt. Spørgsmålet er, hvordan man lige skal greje den, fordi der er også, den svarer lidt til det her med, når der er et tilvalg af noget, er der også et fravalg af noget andet. Så jeg synes bare, det lød meget fedt. Hvis der er et fravær af noget, er der en tilstedeværelse af noget andet. Lad os lukke dagens vlog med det fantastiske udtryk.